Så ligger den inde under skærmen, lige indtil man gør sådan her. Sæt du ikke? Værsgo. Vil du selv prøve at få det? Hvis du så gør sådan her, så kommer det der. Så kommer og jeg skal ikke sådan, at man kan åbne alene, fordi jeg prøver at Er den ikke tændt? Jamen, det går. Nogle gange det der sker, hvis man gør sådan noget, lige omtrent der. Kan du se filmen før? Prøv at se. Så det er ud som om, den ligger inde i... Nej, det kan ikke være det. Nej, hvad? Du kan selv prøve at... Jeg vil ikke lade vinde. Ej, Simon, det er sgu da vildt. Ej, hvor er det fedt. Ej, det var mega fedt. Det er det kort. Det kan det jo ikke. Det gjorde det.